Kattø Slotsruin på det sydlige Djursland, Molsland, version 2. Version 2 forstået på den måde, at, at der er blevet bygget en trappe op og nogle udsigtsplatforme. Det har selvfølgelig været kontroversielt at putte noget moderne på sådan en gammel borgruin fra 1320. Men I kan se resultatet derop. Sådan nogle moderne udseende dimser, der rager ud. Og det plus, der er, det er jo, hvor man før kun kunne gå hen og kigge ned i bunden af det her tårn, hvor etageadskillelserne var væk. Så kan man i dag komme ind i det og op til toppen for at kigge ud og nyde udsigten. Lad os prøve at se, hvordan det er i praksis. Og kong Erik Menved, der byggede Kalø som en blandt fire tvangsborg, der skulle holde styr på bønderne efter et par bondeoprør i middelalderen. Lad os prøve at se. Her kommer man ind, og så er der lige pludselig en nydelig trappe i stedet for et gitter for en kig ned i et tomt hul. Det tomme hul, man kan se her, det kan man jo så stadigvæk kigge ned i. Det må jeg sige, som er et plus. Der er rester af noget etage af skiltestømmer der. Det har været et tårn i flere etager. Og så kommer altså det her trappeværk op. En ganske omfattende konstruktion, som det efter sigende skulle have været ekstra svært at konstruere, fordi man ikke måtte skade den eksisterende ruin. Man udfører de gedigne materialer i og for sig meget nydeligt. Og selvom jeg egentlig var meget skeptisk, da jeg hørte om det her, også fordi det var synligt udefra, må indrømme, at det er da fedt. Jeg skulle da altid, at man kan komme ind i det her tårn. Det giver det ligesom en ekstra dimension. Men udsigtsplatform nummer 1 kigger mod syd i retning mod Aarhus, ud over Aarhus Bugt. Studstrupværket og Jylland er derovre. Følge sommerhusområdet er ude yderst til højre. Og Molslandet er derude med nogle udsigtspunkter. Tre høje blandt andet, og stabelhøje derude, 130 meter over her. Lad os prøve at gå endnu et stykke op. Det er jo fuldstændig eksponeret til vejret det her, så det skal laves af vejrbestandige materialer sådan et sted her. Og så er der ny udsigt her gennem det her hul. Og faktisk kan man ikke se den her konstruktion, når man kigger på slotsruinen fra gangturen over fra P-pladsen. Det er kun på den fra syd, når man er ude på selve ruinen, at det bliver synligt. En glasplade for her. Og så er der ellers bare udsigt ud over, sådan som der aldrig har været før. Hestehaveskov dernede. Og blæser en stiv vind i dag. Der har været cooling de sidste par dage. Her den 3. februar 2016 er det jo ikke fordi, at det er overrendt med besøgende. Og her kan man jo også sole sig op, når det er godt vejr om sommeren. Jeg ved ikke, hvad det har kostet, men det er sådan en arkitekttegnet konstruktion i millionklassen, vi har at gøre med her. Det er der jo ikke tvivl om. Og det er egentlig også helt utroligt, at man har kunnet få gennemført at placere sådan en
en moderne tilføjelse i et historisk byggeri. Men sådan er det. Et ret omfattende trappeværk tilføjet det indvendige af slotsruinen med rigtig mange udsigtspunkter. Der er en her, og der er en her, altså udsigtsplatformen er glas for. Og ligesom man kan kigge mod nord den her vej. Og så det sidste ripor, hvor der er glasudkig dernede. Kalø slotsruin version 2. Kan man også se konstruktionen. De der huller i, det er jo huller i murværket, som man mere eller mindre nok ikke rigtig lige kan se på grund af skyggerne i lyset, er jo de gamle bjælkehuller fra etageadskillelse, som bliver synlige der. Das Ruin im Neues version. Så det er utroligt kraftigt murværk. Borgen levede kun nogle få årtier før nedrivningen begyndte, men har alligevel fungeret i et stykke tid. Blandt andet har der været udført hekseprocesser herfra, hvor man har brændt arme kvinder på bålet, og Gustav Vasa, den senere konge i Sverige, har også været holdt fangen her, vist nok som gissel. Han flygtede, da der var lavvande på et tidspunkt i Tyskland og hjem til Sverige igen. Så det er denne tilføjelse til ruinen. Der kan være rigtig mange kravfugle herude, så man slipper nok ikke for at skulle gøre rent for fugleklatter jævnligt, hvis det ikke skal blive helt beskidt. Jeg tror nok, det er Danmarks længste middelaldervej, der fører ud til slotsruinen. Kalø har jo været en ø oprindeligt, og så i forbindelse med, at man byggede slottet, har man så lavet en passage, en dæmning over til Kalø. Om sommeren er der masser af kvæg herude. Men sådan er det. Kalø slotsruin. En vinterdag med sol i januar 2016, tilføjet en trappe på det sydlige Djursland, nord for Aarhus. Rønde. Byen Rønde ligger deroppe. Efterhånden noget, der begynder at minde om en satellitby til Aarhus, med mange, der pendler fra det her kystnære Rønde til Aarhus. Der er ikke langt ned til Nappedam, lystbådhavn, som ligger dernede, og så til Molslandet derude, Nationalpark Mols Bjerge, med masser af fredet natur. Men slut herfra.